God aften. Dagen igennem har parterne forhandlet og her til aften nået til enighed. Det forlyder, at der vil blive udvekslet symbolske gaver fra begge sider af hegnet. Alle parter går på listefødder og er endog meget bange for at ødelægge, hvad der er opnået. Derfor er der også nærmest opstået en konkurrence mellem parterne om at yde hjælp og komme med forslag til en samlet løsning. Det sviger med rygter om, at der fra officielt hold, vel at mærke på begge sider, vil komme invitationer til en slags spontane ceremonier, hvor begge parter inviterer hinanden til at bearbejde den sorg, der stadigvæk er et åbent sorg hos begge parter. Man har altså aftalt en form for ceremonier. Der skal være en form for healing af de traumer, man har påført hinanden. Øjenvidneberetninger fortæller om, at civile nu i stort antal strømmer til med hjælp til nødlidende. Medicin og mad bliver fløjet til ufremkommelige steder. Soldater læsser tanks med hospitalsudstyr, lægemidler og vand. Jeg snakkede tidligere i dag med civile på begge sider af hegnet, der udtrykte deres usigelige glæde over at kunne starte et nyt kapitel. Og selvom de ingenting har tilbage, forsøger de i taknemmelighed at give, hvad de har. Jeg så nogen, der ud af ruinerne rejste en fredens port hen over det tidligere hegn, og at der straks var mange, der hjalp til. Og som ud af ingenting, da mørket sænkede sig, kom der et lyshav af stearinlys, og porten blev besmykket med blomster, som et sandt mirakel.